Ja, god det. Og hjertelig velkommen. Altså mål som kommet nå, og også til de som har vært til den fyrre parten. Og det som i det, eller nå for å hente til, vi har finnet vidjan av Peter Ørstrøm, som professor i Aalborg Universitetet. Det kan han komme og greie fra Kjolvor, hvert vi han gjør, og fast vi. Og det som vi er fremme av den har vært den årlige EAL-fonderen, her som skreien har vært han som regelgjøren sier, og nevnden en parster av nevnden valgt, og rådskap for godkjentor, og granskare valgt, og så frem etter. Og i samband med Provita, så kan jeg opplyse til at Provita har gjort til nødja i år, eller heter innenfor etter inneværende året, at vi har sett et starfolk, og til Maria Forrestal, som sett som halvtøyer starfolk, og til kommer i taken tøyma, til at vi har haft, kan man säga, det var lydige kreften til å gjøre ting på søgene, og til daglig ikke noen kjennekon som har vært Provita. Men Maria har talat fyrir til henne, og det har ligget fyrir til okkon, og så passer det så snarere at vi har sett henne i et år. Det kostar 130 000 om året. Men vi har asannet til at hvis man ikke bruker orsko på å gjøre noe, å sette krefter inn og å gjøre noe ting, så kommer forløyde på seg. Så det det som vi har sett ut korset til syndere av en satsing. Og tog det øyne en avhøyden fra okkon til dekkon og til ankeren som tilkjenner at hjelpe til ankervekkene at gjøre det møvlet. For 5 kroner om dagen kan, hvis jeg 100 folk for 5 kroner om dagen, så har de kommet 140 kroner inn, og det har dekket godt vel lønne som Maria fer. Og så har vi det synder til at arbeider vi til tiltøk og annet. Men 5 kroner om dagen kan være et commitment som vi alt gjør, eller 2,5, eller tjej, eller hva det Og på den måten være vi til å stole. Det kan også bjøre omkring øren til å være vi til det. Og målet til åkken at det blir 100 folk som committar seg til det. 5 kroner der 800 kroner om året. Og her en segel, ligger her i det, som man kan ta vi. Det kan ta flere vettekon, så kan det bjøre omkring at være vi til å stole på den måten. Det som nødt, og avgjørende for oss nå, først, det som vi sier, Maria var så i oktober måned, at det gjør ordentlig større mål. Det nesten av øtlen øtjen, og i providarbeidene, og at opplyse, og gjøre kunninger tilfær, og så frem etter, og ta hjelpende hånden som vi gjør i samband med Radius Vineyard, at vi hjelper kvinnerne og mannen som har vært som skjørt av fostertøkken, at få en nødja byrjan og vevn, og en nødja fremtøy kan man si, eller at byrjan på å være grøtt. Det kommer halvt til prosessene, og det noe praktisk, og det noe utørselig. Det synes vi som en viktig parster her å tørre på parstene, eller viktig oppgave til å prøve å ha tørre på parstene fremover. Og tog det ser området at tid, og det mine høyden og åkere høyden, at vi takk til alvare, hokse om med stengene, og vite om det blir til til omkron at jeg stod ordentlig igjen. Det var det som parsten. Så kommer vi til den spennende parsten, og i det Peter Ørstrøm. Vi vil gjerne be Petra og din kone. Velkommen til Færøerne for det første, og vi meget spent på å høre hva du har å si, og du meget velkommen til å introdusere deg selv, og det er du sikkert vent til. Og vi spent på å høre hva du har å si omkring abort og din menneskesynspunkt, der kan udkomme af det, og så videre. Velkommen til. Værsgo. Tak for indbydelsen til at komme i dag.
at sige noget om det her vigtige emne. Jeg er ked af, at jeg ikke taler færøsk. Men jeg håber, I kan forstå, hvad jeg siger, og det synes jeg også lyder sådan, når jeg taler med færøske venner. Det lyder som om, at vi forstår hinanden sådan alligevel. Men hvis der skulle være noget, der er uforståeligt, enten på grund af det sproglige eller på grund af det indholdsmæssige, så må I råbe op. Jeg har spurgt Sofus om, hvor lang tid jeg må tale. Så sagde han, der er ingen bagkant. Du skal holde øjenkontakt med folk. Og når den sidste falder i søvn, så skal du holde op. Så det vil jeg gøre. Nej, jeg skal nok holde øjenkontakt og standse lidt før den sidste falder i søvn. Jeg synes, der er rigtig meget at sige om det emne, I har givet. Så det vil jeg gerne forsøge at komme omkring. Først vil jeg sige, at min kone og jeg, vi har nyt for første gang i vores liv at være på Færøerne. Det er et fantastisk land, I har. Det er så smukt, og folk er så flinke. Så vi har nyt Kirkeby i går, og vi har nyt at køre over til Østerø. Jeg siger det på dansk, jeg tror det er det bedste. Det var fascinerende. Smukt land med udsigt og fjorde og alt muligt. Så I har en masse ressourcer her. Men jeg tror egentlig, at jeres største ressource er noget helt andet. Jeres største ressource er jeres holdninger. Selvom landet er smukt, folkene er flinke osv., så tror jeg, at ressourcen meget vel kan være først og fremmest holdningerne, synet på, hvad et menneske er, og hvad vi skylder hinanden som mennesker. Det er en rigdom. Det er en rigdom for et folk at tænke sådan. Det emne, jeg har fået i dag, det handler altså om abort og om menneskesyn. Hvilke menneskesyn kommer der frem, gør sig gældende i debatten om abort? Og jeg vil behandle det her spørgsmål om menneskesyn lidt bredt, fordi der er jo sådan set to sider i spørgsmålet om menneske. Hvad et menneske er, det er det ene, og det andet er, hvordan vi reagerer på forholdet til vores næste. Det er jo det etiske tema. Og de to ting, de er jo i meget, meget høj grad vævet sammen. Hvad er et menneske, og hvordan skal vi forholde os til vores medmenneske? Så de to ting vil jeg væve sammen, for jeg synes, de hører sammen. I hvert fald i min verden kan jeg ikke rigtig skille dem ad. Menneskesyn, hvem er et menneske? Og det andet, hvordan skal jeg forholde mig til mit medmenneske? Så det bliver noget om den etiske debat og de her temaer, som viser sig i den forbindelse. Jeg har været interesseret i det spørgsmål helt siden 70'erne. Jeg er 66 år og husker, da man indførte den frie abort og var meget optaget af det dengang, synes det var forkert, at man gjorde det. Jeg er faktisk også stolt af, at der et sted i rigsfællesskabet er nogen, der ikke fulgte trop. Så det skal I have tak for. Det er jo betydningsfuldt, også for os andre, at nogen har sagt, at vi går ikke den vej. Så jeg har fulgt debatten der, og vi har et fællesskab af kristne universitetsfolk i Danmark, og det har vi jo meget glæde af. Men i den forbindelse har vi også af og til beskæftiget os med etiske temaer, for eksempel abortspørgsmålet, og også skrevet om det, og jeg har overladt noget materiale til Sofus, som interesseret kan se på der. Tidsskriftet Origo er jeg også med i. Det er det, jeg nævner. Den danske debat om abort har jeg også fulgt i det etiske råd. Jeg har været medlem af det etiske råd i 11 år. Og det var
rigtig, rigtig spændende. Jeg kan faktisk ikke huske et eneste møde i Etisk Råd, som ikke på en eller anden måde har beriget mig. Jeg har mødt op med meget, meget firkantede meninger meget ofte, og også gået hjem med firkantede meninger, bare nogle gange nogle andre. Og det hænger jo sammen med, at rådet havde den store kvalitet, at man har lov til at skifte mening, og man har lov til at blive klogere af et godt argument, som en anden fremfører. Og det skal vi være åbne for, fordi der er jo rigtig mange ting i forbindelse med dagens tema, som slet ikke er lette, som er svære, og vi skal ikke gøre os for hurtigt færdige med de store spørgsmål. De ting, som jeg husker fra det etiske råds behandling i forbindelse med abort, det er jo sådan nogle temaer, som for eksempel, skal vi følge svenskerne? Svenskerne har en abortgrænse på 18 uger. Den er jo 12 uger i Danmark. Så på et tidspunkt optrådte det spørgsmål, som etisk råd skulle forholde sig til, når nu man bare kan tage over til Malmø fra København og få foretaget en abort i 14. uge, kunne vi så ikke lige så godt indføre det her. Og hvor mange gør det egentlig? Det har man aldrig kunne få at vide. Aldrig kunne få at vide, hvor mange danskere, der tager til Sverige og får foretaget abort mellem 12. og 18. uge. Men det endte med, at et flertal af rådet alligevel anbefalede, at det gør vi ikke. Vi skal ikke nødvendigvis følge svenskerne. I det her tilfælde i hvert fald. Der er mange andre ting, hvor svenskerne har gode idéer, men ikke lige her. Det var synspunktet. Og så kommer der jo en række andre temaer. Hvordan skal rådgivningen være for gravide? Og spørgsmålet om, skal en gravid under 18 år kunne få abort uden forældrenes tilladelse? Også det har vi behandlet. Spørgsmålet om reglerne for sen abort. Den type sager har der været mange af i de 11 år, jeg var i rådet. Alle sammen var meget spændende og meget tankevækkende. Hvilke typer af handicap skal man kunne få en sen abort bevilget på grundlag af? Og skal fostre begraves? Også det har været et tema i rådets arbejde. Nå, et menneske. Hvad er et menneske? Det er så den ene side af sagen. Det andet, hvordan skal jeg forholde mig til de andre mennesker, til mit medmenneske? Hvem anses et menneske for? Og hvad er vores ansvar over for hinanden? Hvorfor er det så vigtigt? Jo, fordi som et samfund, et dansk eller et færøsk samfund, der hænger vi kun sammen i kraft af noget kit. Noget, der binder os sammen. Hvad er det, der binder os sammen? Ja, det er en række værdier. Vi kan slet ikke være et samfund, hvis ikke vi har en række værdier, der binder os sammen. Her kan vi godt referere til forholdet mellem etik og moral. Hvad betyder de to ord? Jo, vi bruger jo ordene lidt forskelligt, men hvis vi kigger historisk på det, så betyder de to ord jo til samme. Det ene er bare græsk, og det andet er latin. Og de betyder begge to noget med sædelære og hvordan vi skal forholde os til hinanden i et samfund. Men vi bruger ordene ret forskelligt. Der findes en bog af Ole Thyssen og Hans Sigurd Jensen. Den hedder Den etiske udfordring. Ikke at forveksle med Løgstrups Den etiske fordring. Den etiske udfordring, der forklarer de forholdet mellem etik og moral på den her måde. Samfundet består af sådan en række enheder. Der er en række professioner. Der er mange forskellige andre grupperinger i vores samfund. Her har vi tandlægerne, og her har vi rockerne, uden at sammenligne. Og de har jo hver deres kodex for, hvordan man skal være inden for en gruppe. Så hver gruppe i samfundet har sin moral. Der findes sportsmoral, der findes forretningsmoral osv. osv. Men så findes der også noget, som er fælles for os alle sammen. Jeg laver nogle gange sådan en illustration. Nu har jeg valgt
plankserne fra, fordi Sofus siger, at det er bedre med det levende ord. Hvis jeg skulle bruge en planche, så vil jeg sige, at vi har de her forskellige søjler, det er de forskellige grupper, og så er der noget, der binder alle de her søjler sammen, og så bliver vi et samfund. Altså, der skal være noget, som er vores grundlag, vores værdigrundlag. Og det er her menneskesynet kommer ind. Vi er nødt til selvfølgelig løbende at debattere detaljerne, men der skal være noget her, der binder os sammen, nogle grundlæggende værdier. Sådan så vi ikke bare bliver et jeg eller en lille gruppe, men vi bliver et vi. Og så kan vi sige, at jamen, vi mener, og så kan samfundet fungere. Så er der det kit, som gør, at vi bliver et samfund. Faktisk kan vi udbrede det her til det internationale plan også. Hvis vi ser på, hvordan man har formuleret menneskerettighederne efter 2. verdenskrig i FN's verdenserklæring om menneskerettigheder, så er der nogle af de samme temaer, der slås an. I præamblen til verdenserklæringen, der tales der om en anerkendelse af menneskets iboende værdighed. Det er meget, meget vigtigt og meget, meget tankevækkende. Altså tanken om, at alle mennesker har en værdighed, som bor i dem, og der fortsættes om at man taler om lige og ufortabelige rettigheder for alle medlemmer af den menneskelige familie. Så hvordan får man denne menneskelige værdighed? Den får man ved at være i familie. Vi har godt alle færinger i familie med hinanden. Men det er alle mennesker også. Og vi har som et familiefællesskab denne her iboende værdighed. Den har jo været meget, meget diskuteret, men den var meget, meget vigtig i forbindelse med verdenserklæringen. Det var væsentligt, at man efter krigen kunne formulere sig på den måde. Det var faktisk en række katolske tænkere, som fik til opgave at formulere verdenserklæringen om denne her iboende værdighed. Den skal jeg nok komme tilbage til. Den er så blevet udfordret på forskellige måder. Den blev udfordret blandt andet i forbindelse med den frie abort, og den blev udfordret senere, da man fik lavet de første reagensglasbørn. Og det sidste, de første reagensglasbørn, var jo det, der var anledningen til, at man i Danmark oprettede det etiske råd. Man havde fået lavet et reagensglasbarn i England, og man begyndte også på det i Danmark. Og det er jo godt. Alle os, som er forældre og bedsteforældre, jeg er selv 7-dobbelt farfar, kan I nok se. Så vi forstår godt den glæde, det er at få børn. Og hvorfor skulle man ikke hjælpe mennesker, der har problemer med at få børn, hvis man nu kan ved hjælp af teknologien? Så det var jo godt. Men der var en bagside af medaljen, og hvad var det? Det var, at jamen, nu ligger det befrugtede æg jo pludselig i skålen, efter at det vidunderlige er sket med, at sædcellen og ægcellen er smeltet sammen, så ligger den der i skålen og begynder at dele sig. Og så kommer spørgsmålet jo, hvad er det, der ligger der i skålen? Er det en celleklump? Ja, det er en celleklump. Er det bare en celleklump? Nej, det er ikke bare en celleklump, det er noget mere. Det er et nyt individ, der er kommet der. Og det kan du ikke mene, sagde nogen. Det er jo mindre end et punktum i en tekst. Kan noget, der er mindre end et punktum i en tekst, have værdighed? Er det ikke alt for lille? Nej, det er ikke størrelsen, der bestemmer værdien eller værdigheden. Man kan sagtens forestille sig noget, der er meget, meget stort og komplet værdiløst. En kæmpe stor bunke skrald. Man kan også godt forestille sig noget, der er meget, meget småt og utrolig værdifuldt. Og sådan er det i forbindelse med
med det første fosteranlæg, som dannes der i skolen. Den debat havde vi i 80'erne i Danmark. Den var utrolig spændende. Det endte med, efter en lang politisk debat, at man besluttede, at der i paragraf 1 i loven om det etiske råd skulle stå, at rådet skal bygge sit virke på den forudsætning, at livet begynder ved befrugtningen. Det var utrolig værdifuldt, og jeg var meget, meget glad, da man dengang fik indført den bestemmelse. Den har senere været til diskussion, og det endte med, at den blev endnu bedre. For nu står der, at der skal være respekt for menneskets integritet og værdighed, og den skal også omfatte de første stadier, herunder befrugtede æg og fosteranlæg. Så helt fra begyndelsen, så har vi at gøre med noget, som har menneskelig værdighed. Kan man mene det? Ja, det kan man godt. Og det kan i hvert fald begrundes rent fagligt. Det er nu almindelig viden i almindelig skolelærdom, at der inde i hver eneste celle ligger nogle kromosomer. Inde i cellekernen ligger kromosomerne, 23 par. De er alle sammen bygget op af det her fantastiske DNA-molekyle. Det er sådan en dobbeltspiral. Og ned ad dobbeltspiralen, der står der skrevet i et 4-bogstavssystem en række opskrifter. For det er jo det, gener er. Gener er opskrifter. Så ned ad spiralen, der står der en række opskrifter. På stoffer, vores krop har brug for. Så der kommer en opskrift, pause, opskrift, pause, opskrift, pause. Og sådan bliver det ved hele vejen igennem. Så vi indeholder i hver eneste lille celle, tænk på en hudcelle på din krop, eller hvad som helst andet. Der har du en række gener, der fortæller, hvad det vil sige at være menneske, hvordan du skal fungere med din krop, og også hvordan du skal se ud, hvordan det er, at du nu skal ligne din far, din mor osv. Alt det. Der står for eksempel, at jeg har sammengroede tæer. Det har jeg ikke tænkt at vise. Men det har jeg arvet fra min far. Og nogle af mine sønner har også arvet det fra mig. Sådan nogle gener har vi liggende i os. Og allerede når sædceller og ægceller smelter sammen, så dannes det her specielle genom, som blev mig. Og hver gang der sker en celledeling, så laves der en sikkerhedskopi. Så der er masser af sikkerhedskopier i vores krop. Hvor meget information har vi i sådan et genom? 3 gange 10 i 9. Bogstaver. Det er 3 milliarder bogstaver. Det er svært at forholde sig til. Men altså, hvis det regnes om til telefonbogsformat, kender I telefonbøger, så kan I huske dem fra gamle dage. Nu har vi dem ikke mere, nu er vi bare Google jo. Men gamle dage havde vi telefonbøger. Og hvis vi omsætter informationen i en celle til telefonbogsformat, så er det cirka 1 meters telefonbog, som ligger i hver eneste celle. Så ved befrugtningen, der bliver der en opskriftbog til for det individ, der svarer til 1 meters telefonbog. Nu synes jeg pludselig ikke, det er småt mere. Nu synes jeg, det er stort. Og nu synes jeg, det kalder på ydmyghed og respekt. Jo, der er grundlag for at sige, at der begynder et nyt individ. Der er alle mulige grund til at tro på den der menneskelige værdighed. Hvis jeg må få en kristen tanke til, så jeg ved godt, der ikke findes Guds beviser. Det skal man vide, der ikke gør. Jeg synes nu alligevel noget ligner nogle gange. Men jeg har meget, meget svært ved at forestille mig den her opskriftbog uden en forfatter. Så der er et eller andet der kalder på, også på den, ja, man kunne sige det fine, det transcendente relation i forhold til vores værdighed. Altså, værdigheden kommer et sted fra. Den kommer fra skaberen. Selvfølgelig gør den det. Den her værdighed
har fyldt rigtig meget i etisk råd, og den er jo vigtig, når vi snakker menneskesyn, en menneskelig værdighed. Der var en periode i det etiske råd, hvor vi skulle forholde os til kloning, spørgsmålet om kloning. Der findes både terapeutisk og reproduktiv kloning. Og her, I kan huske fåret Dolly, som blev til uden vædder. Det er det interessante. Man kopierede simpelthen et eksisterende får, tog en celle fra et eksisterende får, og brugte kloningsteknikken som en kopieringsteknik, og skabte en enægget tvilling til fåret Dolly. Kunne man ikke gøre det samme, når det drejer sig om mennesker? Teknisk kan man ikke endnu, heldigvis. Men kunne man ikke forestille sig, at man kunne lære det? Og hvis man kunne lære det, skal vi så ikke gøre det, sagde nogen. Skal vi ikke løse et barnløshedsproblem på den måde, hvis det kan lade sig gøre? Hvis alle andre muligheder for barnløshedsbehandling er udtømt, skulle vi så ikke bruge kloning? Det skulle rådet forholde sig til. Og det blev en meget, meget spændende diskussion. Det endte med, og det er ret sjældent, at alle 17 medlemmer af rådet sagde, nej, det er en rigtig dårlig idé. Hvorfor er det en rigtig dårlig idé? Ja, nu kommer det. Og det her er for mig en af stjernestunderne i de 11 år, jeg var i etisk råd. Hvad skete der? Alle sagde, vi kan ikke bruge kloning til at producere mennesker. Hvorfor kan vi ikke det? Jo, det kan vi ikke, fordi det vil være en krænkelse af den menneskelige værdighed. En krænkelse af den menneskelige værdighed. Det er så noget med, det mente man nok lidt forskelligt med, men nogen mente måske bare, at et menneske skal blive til, ikke som en kopi af et allerede eksisterende menneske, men som noget helt for sig selv, noget originalt. Andre havde andre tanker om det, men alle refererede til den her menneskelige værdighed. Dengang var Erling Tiedemann formand for rådet. Jeg ved ikke, om hans navn er kendt hos jer. Han har i mange år været en markant personlighed i Danmark med en klar kristen opfattelse. Han var formand for det etiske råd, og han sagde, hvad forstår I ved den menneskelige værdighed? Hvad er det for noget? Og så blev der fremsat forskellige underlige standpunkter, og det var tydeligt, at folk ikke rigtig havde tænkt sig om. Og Erling sagde så, jamen jeg synes, vi skal bruge en hel dag, en hel temadag, hvor vi diskuterer, hvad den menneskelige værdighed er. Og det kom der et rigtig spændende møde ud af. Måske et af de bedste møder, jeg har været til. Fordi det bragte noget for dagen, som er utrolig interessant. Det bragte for dagen, at, nu kan jeg læse op, hvad der står fra rådets redegørelse. Mens denne værdighed for nogle medlemmer i den sidste ende beror på det forhold, at det enkelte menneske betragtes som skabt af Gud, og i hans billede har begrebet menneskelig værdighed fra andre af rådets medlemmer ikke en tilsvarende religiøs forankring, men grunder sig på en humanistisk funderet anerkendelse af menneskets særlige status i forhold til andre former for liv. De sidste kunne lige så godt sige, ved ikke. Det interessante er her, at alle måtte blive metafysiske, når man tænker over den her værdighed. Umiddelbart vil alle mennesker anerkende, jamen mennesket har en særlig værdighed. Det er en afgørende komponent i vores menneskeforståelse, at der er en menneskelig værdighed. Og den grunder sig i noget, som ikke er materielt, som ikke er fysisk, som er overnaturligt i hvert fald. Og for os som kristne er det jo klart, at det forstås bedst med skabelsestanken som baggrund. I virkeligheden så er den her værdighed, som er så afgørende, en overordentlig vigtig komponent, og den går jo tilbage til den kristne middelalder. En af dem, der jo har skrevet mest om den menneskelige værdighed, det er jo Giovanni Pico della Mirandola, som skriver, at
Mennesket har noget, som dyrene ikke har. Mennesket har en værdighed, som ikke findes andre steder. Noget helt særligt. Men vi kan godt glemme den. Vi kan lægge den væk. Vi kan forsage den. Og så bliver vi som dyrene. Så vi har et meget, meget vigtigt valg her. Vi skal vælge, om vi vil tage den værdighed, som er os givet til os, eller om vi vil se bort fra det. Og det er jo også et ærne for Provita, som jeg forstår det. Jo, vi vil tage den her værdighed til os. Nu har jeg beskrevet det, som jeg selv vil anse for de mest vigtige komponenter i det kristne menneskesyn, som jeg er sikker på, at vi deler. Så er der jo en række indsigelser mod det. En række punkter, hvor man vil kritisere og udfordre det livssyn. Og jeg vil nævne 4 måder, som det her livssyn bliver udfordret. Men det er klart, det er det her livssyn, der begrunder en lovgivning som den, man har på Færøerne nu, hvor man vil beskytte retten til livet. Det grunder sig jo i tanken om den menneskelige værdighed og det menneskesyn, som vokser ud af en kristen skabelsestanke. Det er der, det kommer fra. Hvordan udfordres det så? 4 måder. 4 udfordringer til denne her opfattelse. Det første, det er gradualisme. Gradualisme, ja, hvad siger den? Ja, gradualismen siger, jamen det er meget godt, at der bliver noget fint som det befrugtede æg til, og at det har en masse fine kvaliteter osv. osv. Men det har ikke fuld værdighed. Det har kun en lille smule værdighed. Og værdighed, det er så noget, der bliver til. Det findes i grader. Det er ikke et enten eller. Det findes på den måde kun sådan på lavt niveau, og efterhånden så vokser det op gennem fostertilstanden, og så har man fuld værdighed. Når man er født eller noget senere, det er lidt uklart. Den gradualisme er jo meget, meget udbredt. Og den har jo også været brugt som argument for, at jamen, vi behøver ikke at beskytte det vortende, siger man så, det vortende menneskeliv, for det er jo kun vortende. Det er jo kun på vej. Det er ikke menneskeliv endnu. Det er noget, der potentielt kan blive menneskeliv. Det er det ikke endnu. Og altså behøver vi ikke at give det fuld beskyttelse. Sådan vil en gradualist sige, og altså vil hævde, at den menneskelige værdighed bliver til skridt for skridt op gennem fostertilværelsen. Jeg må spørge, hvad er det så for en egenskab, der er voksende? Jamen det er selvfølgelig, at der bliver flere organer op gennem fosteret. Der er nogle fine illustrationer herhen. Op gennem fostertilstanden bliver flere og flere organer til og kommer til at fungere. Og nogen vil jo mene, at jamen, det er simpelthen det forhold, at der bliver flere og flere organer, der kommer i drift, der gør, at mennesket får mere og mere værdighed. Hvis man mener det, så skulle man jo også sige det samme i forbindelse med livets afslutning. Så skulle man også sige, og det er der også nogen, der gør, de ville sige så også, at jamen, så mister man værdighed som menneske i takt med, at de forskellige organer sætter ud. Det vil jo være en meget, meget kritisabel tankegang, vil jeg sige, og mange vil være enige med mig i, at sådan kan vi ikke lave ældrepolitik. Vi kan ikke tænke den ældres værdighed på den måde. Vi kan heller ikke tænke fosterets værdighed på den måde. Det er en dårlig måde at se det. Så kunne man sige, jamen det kan jo være, at vi skal forklare værdigheden med henvisning til relationerne. Det er klart, at moren får flere og flere relationer til det barn, der vokser i hendes mave. Og værdigheden bliver til i kunne nogen sige, i takt med at de her relationer skabes. Men mener vi faktisk det? Jeg gør det ikke.
Jeg mener ikke, at værdigheden er koblet til relationerne. Så skulle vi sige, at de mennesker, der slet ikke har nogen relationer, de er uværdige. Nej, tværtimod. Vi skylder dem at være der hos dem. Vi skylder at give dem værdighed. Vi skylder at komme dem i møde. Så heller ikke det er nogen god forklaring. I det hele taget synes jeg ikke, at gradualismen er ret god. Og hvor skulle den i øvrigt slutte? Hvis vi tager sådan en som Peter Singer, stor, vigtig og kendt australsk moralfilosof, så vil han jo mene, at jamen, det afgørende, der giver værdighed, det er jo selvbevidstheden, eller sproget. Og så vil man jo mene, at jamen, værdigheden er heller ikke til stede ved fødslen. Den er i virkeligheden først til stede langt efter fødslen, når barnet bliver selvbevidst og har selvkontrol, fornemmelse for fortid og fremtid og have kommunikation med andre. I virkeligheden så kan det her føre til, at man jo lige så godt kunne begrunde et spædbarnsdrab som en abort, hvis man tænker sådan her. Det var gradualismen, det er den første, og jeg synes, vi har rigtig gode argumenter mod en gradualistisk menneskeforståelse. Så er der jo en relativistisk indvending mod vores kristne syn. Hvad vil de sige? Relativisterne? Relativisterne vil sige, jamen, hør lige en gang. Det der med etik, det er jo noget, man kan diskutere. Det er jo noget, man kan have forskellige meninger om. Og i det danske Folketing, der har de besluttet, at de vil stille alle medlemmer frit i etiske spørgsmål. Der skal man ikke følge nogen partiloyalitet, for det kan man jo mene så meget forskelligt om. Jeg kan godt se et forsvar for det, men jeg synes også, at der er svagheder i det. Det er jo en forestilling om, at der findes ikke etisk sandhed. Der findes slet ikke nogen etisk sandhed. Alt er relativt. I virkeligheden så er etik, ud fra den betragtning, sådan en slags smag og behag. Altså, hvis jeg siger, at jeg godt kan lide jordbær, det kan jeg godt. Og en anden siger, at jeg kan ikke fordrage jordbær, jamen så er det ikke sådan, at den anden tager fejl. Og jeg vil stadigvæk sige, at jeg kan lide jordbær, men altså, den ene har den ene smag, og den anden har den anden smag. Er det sådan, vi tænker på etik? Hvis man er relativist, så tænker man på etik sådan. Er etik sådan? Er det virkelig tilfældet, at man ikke kan tage etisk set fejl? Jo, man kan tage etisk set fejl. Hvad var det ellers, de gjorde? Jeg ved godt, man skal være varsom med at trække nasekortet. Men hvis nu alligevel gør det, var det ikke en fejltagelse, en frygtelig, grufuld fejltagelse, at man i det tredje rige under Hitlers styre mente, at folk er andenrangs eller mindre, blot fordi de har en vis afstamning af jødisk. Det var ikke bare dårlig smag, det var det også. Men det var mere end dårlig smag, det var forkert. Det var en fejltagelse. En af mine store interesser er Kai Munk. Jeg er formand for Kai Munk Forskningscentret ved Aalborg Universitet, og jeg er meget, meget glad for at læse Kai Munk. Og hans analyse er netop, at der findes etisk fejltagelse. Og det kan ovenikøbet være, at et helt folk foretager af demokratisk vej en etisk fejltagelse. Hvis vi ikke mener det, så er der jo rigtig meget, vi ikke kan sige i verden. Så kan vi ikke sige, at Kina begår noget forkert ved at bekæmpe religiøse mindretal. Vi kan ikke hævde menneskerettighederne rundt omkring i verden, fordi det er jo bare, hvis man er relativist, et udtryk for dårlig smag, og den ene smag kan vel være lige så god som den anden. Nej, det mener vi ikke. Det går ikke. Vi har i Danmark en dygtig, meget begavet
debattør, som hedder Lone Frank, som har skrevet om det her, faktisk skrevet en bog, der hedder Det Nye Liv, som er vendt mod den del af Etisk Råd, som jeg tilhørte. Hun er meget begavet, det er hun, men hendes synspunkt er, det relativet her, at jamen, der findes ikke nogen objektiv sandhed om etiske spørgsmål. Det gives slet ikke. Der er ikke noget objektivt rigtigt eller forkert i det her spørgsmål. Jeg ville vældig gerne til Kaliningrad. Det er jo det gamle Königsberg. Der har endnu ikke været en chance for at komme det, men jeg vil gerne. Og jeg vil gerne dertil, fordi der er Kants grav. Immanuel Kant. Han ligger begravet i Kaliningrad. Jeg ved ikke, om nogen har set det. Men jeg har fået et billede hjem af en kollega, der har været der, som har vist mig den her gravsten. På den gravsten, der står der, Immanuel Kant har et af hans citater, der står der, at der er 2 ting, der fylder mig med ærefrygt. Det ene, det er stjernehimlen over mig. Det andet, det er moralloven i mig. Så Kants synspunkt, det er altså det stik modsatte af det relativistiske. Hans synspunkt, det er, at alle mennesker, og det hænger sammen med deres værdighed, er født, blevet til med en morallov i sig, som på en eller anden fantastisk måde er skrevet i vores indre. Og det er den, vi skal lytte efter. Det er selvfølgelig det gamle kristne princip om samvittigheden, som Kant her refererer til. Så der er rigtig meget at sige som kritik til relativismen. Det var den anden. I kan nok høre, der er et par stykker mere. Jeg er stadigvæk i kontakt med de fleste. Den tredje indvending mod det kristne menneskesyn, det er utilitarismen, nytteetikken. Altså den etik, der vokser ud af det kristne menneskesyn, modsiges af utilitarismen, nytteetikken. Nytteetikken, den blev til, den har en lang historie, men den blev for alvor til i 1800-tallet under folk som John Stuart Mill, som argumenterede for, at i virkeligheden så er etikken sådan et regnestykke. Vi kan kalkulere etikken. Det vil man jo gerne. Det er jo også videnskabens århundrede, der vokser op i 1800-tallet der. Og tænk, hvis vi kunne finde ud af at gøre etikken til et regnestykke. Så kunne vi sætte det hele på formel, og så kunne der blive styr på det. Siden for alt det råd. Ikke? Sådan var der nogen, der tænkte. I 2003, der indførte man i Danmark en ny praksis. Den blev vedtaget af de daværende amter, og vi var meget optaget af den i Etisk Råd. Det var en ny praksis, som indebar, at man skulle gå efter, at alle gravide skulle gennem en scanning. Man skulle måle fostrenes nakkefold, man skulle tage nogle blodprøver, og så skulle man udregne en sandsynlighed for, at fosteret havde et handicap. Det var især børn med Down-syndrom, som man gik efter. Vi fik et referat fra et møde, der blev holdt i Københavns og Frederiksbergs sygehusfællesskab, HS, som var ordentligt tankevækkende. Og jeg har referatet her. Det er et meget, meget tankevækkende referat fra den 26.3.2003. Lige dengang, da man ville indføre den her nye praksis. Hvor det handlede om at få antallet af børn født med Down-syndrom ned. I det referat, der siges der, at der fødes normalt 12 børn i gennemsnit med Down-syndrom i Københavns og Frederiksberg Kommune. Det er jo en ret stor population. Vi er jo væsentligt over 1 million her. Og så der fødes altså cirka 12 i gennemsnit børn med Down-syndrom i det område, Københavns og Frederiksberg Kommune.
Man regnede med, at man med den her nye teknik ville kunne finde 10 af dem og sørge for, at de blev aborteret jo. Og det ville være en besparelse på 2 millioner kroner, står der. Så vil herved opnås en samfundsmæssig, jeg læser, citat, hermed opnås en samfundsmæssig besparelse på minimum 2 millioner kroner årligt. Besparelsen vil være stigende over årene og vil efter 55 år, som er den gennemsnitlige levetid for en person med Downs syndrom, være betydeligt over 100 millioner kroner. Så altså, der vil være en besparelse på betydeligt over 100 millioner kroner. Så får man til de årlige driftsudgifter ved indførelse af tilbuddet i HS, Hovedstadens Sygehusfællesskab, vil være 5,7 millioner. Så der er selvfølgelig en stor økonomisk gevinst ved det her. Jeg vil skynde mig at sige, at jeg er ikke imod, at man laver sådan nogle beregninger. Det er jeg imod. Det er, hvis de beregninger er grundlaget for beslutningen. Man må selvfølgelig gerne lave beregninger. Man må lave beregninger om alt muligt, og ansvarlige politikere skal regne en hel masse. Selvfølgelig skal det det, men det skal ikke være grundlaget for beslutningen. Det er et fattigt samfund. Et moralsk fattigt samfund, der tænker sådan her. Det var i hvert fald meget, meget skuffende at se den tankegang. Den er ren utilitaristisk. Hvad siger utilitarismen? Den siger, jamen når vi forholder os til etiske spørgsmål, når vi forholder os til, hvordan vi skal agere overfor medmennesker, men så skal vi gøre det, som bringer mest mulig nytte til flest muligt. Så kommer spørgsmålet, hvad skal vi gøre regnestykket op i? Ja, det oplagte er jo kroner. Det kunne også være andre enheder, men det, der er mest fristende, er jo kroner. Det er jo en tankegang, som man skal afvise. Den er meget, meget udbredt, men der er rigtig god grund til at afvise den. Det gjorde Søren Kierkegaard også. Søren Kierkegaard, han levede samtidig med at denne her nytte-etik voksede op. Og han siger, at hvis vi gør sådan, så bliver etikken til illusion. Etikken forsvinder simpelthen. Den bliver til et regnestykke, og det helt afgørende bliver væk. Gradualisme, relativisme, utilitarisme, de fører til den sidste ting, som jeg vil pege på. Det er kynisme. Hvis vi tænker sådan, og bevæger os hele vejen fra gradualisme over relativisme og utilitarisme, så havner vi meget, meget let i kynisme. Hvad siger kynismen? Han siger, alt det der med abort, det skal vi ikke blande staten ind i, det er en privatsag. Det må de selv om. Det må vedkommende klare for egen regning, eller uden nogen form for regulering. Det er slet ikke samfundets sag. Det er jo en tankegang, som vinder frygtelig meget frem. Og en nedvurdering af livet. Vi fik i Etisk Råd en opgørelse, som gjorde stort indtryk på mig. Der siger noget om, hvordan vi i Danmark tæller livet. Hvordan vi vurderer livet. Det handlede om, hvad gør et forældrepar, der får den chokerende og tunge besked om, at der er et barn med Downs syndrom på vej. Hvad gør man så i Danmark? Og hvad gør man i de andre lande? Der er forskel på, hvad landene gør her. I Danmark, der vil 99% sige, jamen så må vi, efter man har fået den tunge besked, og den er tung alle vegne, det er klart. Hvis man får den tunge besked, så vil man i Danmark, 99% vil sige, jamen så må vi tage den abort. Der er kun 1%, der vælger at få barnet alligevel. Og det er for eksempel, det er folk med en bestemt overbevisning, der ligner den, som mange af os har. Det er også kvinder, som er blevet noget op i 30'erne,
det er sidste chance for at få et barn. Så siger de, jamen, skal jeg have et barn, så skal det være nu. Jeg får ikke en chance til, og er det et barn med Down-syndrom, så tager jeg det barn. Men det er altså, vi er nede i 1%, der gør det. I England, der er det tilsvarende tal 8%. I Holland, der er det 10%. I Tyskland er det 15%. Hvad er det, tyskerne tænker, som danskerne ikke tænker? Ja, måske har tyskerne lært noget af 2. verdenskrigs rædsler. Måske har de lært, jamen vi skal ikke være kyniske over for livet. Vi skal tage imod livet, som det er. Og vi skal ikke gå efter det fejlfri liv. Der findes et rigt liv, også for den, som har nogle handicaps. Og hvad sker der, hvis vi begynder at sortere mennesker, sådan så vi kun vil have folk, der lever op til visse kvalitetskrav? Så taber vi det, som en meget, meget smuk sang kalder Den brogede verden. En af de bedste sange, jeg overhovedet kender på dansk. Jeg elsker den brogede verden. Hvad er det, der gør livet rigt? Jamen, det er jo, at vi er så forskellige. Vi har forskellige tilgange, vi har forskellige måder at se på tingene. Vi kan bidrage til forskellige ting. Vi er en broget verden. Det gør jo samværet og fællesskabet rigt. Hvis man omvendt snævrer normaliteten ind, så bliver vi alle sammen strømlignede og ligger inden for sådan en meget, meget snæver grænse. For nylig så læste jeg en tankevækkende artikel i avisen. Det var en debat mellem Simon Emil Ammitzbøll fra Folketinget, Liberal Alliance, og det er ikke for at hænge ham ud specielt, fordi der var så mange andre, der kunne have sagt det samme. Og det var så en debat mellem ham og 35-årige Mette Hansen. Mette Hansen, hun er jo social klient, og nu er hun blevet gravid. Og det er ikke første gang, og manden er skredet. Det gjorde han nok også sidste gang. Og nu venter hun et barn. Simon Emil Ammitzbøll siger, jamen det er jo et valg at få 3 børn. Og vi har jo fri abort i det her land, siger han. Og 35-årige Mette Hansen siger, jamen jeg ønsker ikke abort. Simon Emil Ammitzbøll, det synes jeg også er okay, hvis jeg ikke skal finansiere dit liv. Altså det er jo kynismen, når den er værst. Selvfølgelig skal vi finansiere 35-årige Mette Hansen og hjælpe hende, så hun kan få sit barn. Det koster jo noget for samfundet, det er da klart. Men det koster mere på den moralske konto at lade være. Så selvfølgelig skal vi det. Der er skræmmende mange eksempler i Danmark på kommuner, som presser sociale klienter til at vælge aborten, fordi de ikke synes, der er nogen vej udenom. Kommunerne synes, at det der fører jo ikke til noget, og man har ikke noget at tilbyde. Det er nok også billigere for kommunen i virkeligheden at få kvinden til at tage aborten. Der er rigtig mange ting at diskutere. Jeg synes, at vi står her med en række temaer, og jeg synes, vi har en god sag. Vi har selvfølgelig et grundlag for at sige, som vi gør med det kristne menneskesyn. Vi kan også godt liste de forskellige indvendinger op, som vi har gjort her. De er alle sammen temmelig svage. Når vi tænker dem igennem, enten det er gradualisme, eller relativisme, eller utilitarisme, eller den resulterende kynisme, så er de
svage. Jeg vil gerne afslutningsvis vende tilbage til den her italienske filosof Giovanni Pico della Mirandola. Han siger altså det, at vi har fået givet en værdighed, en ordentlig vigtig værdighed, som følger af vores skabelse. Og den værdighed, den kan vi tage til os og bygge på og agere ud fra. Vi kan også lade være, og så kan vi blive som dyrene. Det skal vi ikke. Så bliver det et dårligt samfund, og et forkert samfund, og et uetisk samfund, der har glemt det allervigtigste i forbindelse med det kristne menneskesyn, og hvem vi er. Så det er en udfordring til os. Tak for det. Hvis nogen vil indvende noget, eller noget andet, og ikke skal hjem og ikke er faldet i søvn, så kan vi stadigvæk gøre det. Og jeg ved ikke, hvor lang tid vi bliver ved, men ja, der er ingen bagkant. Abort bliver betragtet som en et frisørsbeløb. Altså det er ikke noget, man skal sige, man kan, altså det er måske den forestilling, vi fik i 70'erne, hvor aborten kom til, at det var ikke værre end at gå til frisøren. Er det stadigvæk den her? Nej, jeg tror, det har ændret sig. Det tror jeg. Jeg tror, den viden, man har nu, kvæser nogle fine udstillinger som derhenne, og masser af foredrag og seksualundervisning. Jeg tror godt, at folk ved, at det er ikke bare en celleklump, det er et lille barn, der er på vej. Det tror jeg godt, man ved. Og den genetiske viden understreger det jo også. Så den viden og den indsigt har altså ikke ført til, at der tages etiske konsekvenser. Det kan man godt sige er gådefuldt. Altså, hvordan kan det være, at den her større indsigt i, at det faktisk er et barn, der er på vej, at den ikke fører til, at man agerer etisk på den baggrund? Det gør man jo ikke. Så du peger på jo et meget, meget interessant og vigtigt dilemma. Og det hænger jo sammen med, at man jo, jeg tror faktisk, at man tænker på en af de her 4 måder. Det tror jeg faktisk er rigtigt. Jeg synes, dem jeg har talt med, dem jeg kan tænke på, dem kan jeg placere i en af de her grupper. Altså der er dem, der vil sige gradualistisk, jamen det er klart, at det er et lille barn, der er på vej, men det er jo kun på vej, ikke? Det er jo ikke fuldborgens, vel? Så det har ikke fuld værdighed, så vi kan godt tillade os det. Vi kan selvfølgelig tillade os mere, jo mindre det er, vil de sige. Relativisterne vil sige, jamen der behøver ikke at være etiske konsekvenser af det, at det er et barn. Der er jo også, vi tillader jo også krig og så videre, så der er jo tilfælde, hvor vi synes, at jamen, der må vi tage livet for nogen. Utilitaristerne vil sige, jamen, du har ret, men vi skal jo veje det her liv mod nogle andre liv, og vi har kun de kroner, vi har, og så videre. Det, du peger på, er utroligt. Det måske er det kernespørgsmål. Fordi, hvorfor reagerer folk ikke på den viden, der er om at vi har et barn på vej? Hvorfor reagerer man ikke? Hvorfor har det ikke etiske implikationer? Det har det ikke nødvendigvis, hvis vi kobler det med de andre positioner. Så det er der, vi må sætte ind. Det er en tankebygning, som man kan gardere sig mod, hvor man kan gardere sig mod at trække de etiske implikationer, som du egentlig antyder, man burde trække. Ja. Altså, brugte man det til at
føre os bag lyset, forstået på den måde, at hvis nu var der en kvindebevægelse, der smed BH'erne og alt det her dengang, det går lidt før, men jo. Altså, at det kom... Jo, altså jeg tror dengang, altså hvis du tænker på 60'erne, jamen der talte man jo om fosteret som en del af kvindens krop. Ja. Det synes jeg ikke, jeg hører ret tit nu. Det synes jeg ikke, jeg hører. Der er nok nogen, der siger det nu, men jeg tror ikke, det er så udbredt. Jeg tror, det var udbredt der. Og man talte også om fosteret som en celleklump. Det tror jeg heller ikke, man så meget vil gøre nu. Jeg tror, at der er en erkendelse af, hvad det er, vi har med at gøre. Men der er ingen etiske implikationer. Men du har sikkert ret i, at hvis vi snakker 60'erne, 70'erne, så var retorikken meget, at man talte fosterets status ned. Det gjorde man. Og derfor var man jo også meget bange i 80'erne, da loven om etisk råd skulle vedtages i det danske Folketing. Der var man meget bange for, at abortdebatten nu ville blusse op igen. Vi er kun 10 år efter aborten blev vedtaget i 73, og etisk råd blev til i begyndelsen af 80'erne. Man var bare meget bange for, at hvis man nu skrev i loven om etisk råd, at man skulle tage sit udgangspunkt i, at livet begynder ved befrugtningen. Man var så bange for risikerer vi nu at rejse spørgsmålet om abort en gang til. Og det endte man med at mene, at det behøver man ikke at gøre. Allerede der var der nogen, der var gradualister og sagde, jamen livet begynder der, men det er ikke liv endnu, det er bare begyndt. Det er gradualistisk. Så jeg tror den første måde at slippe ud af det dilemma, du peger på, det var gradualistisk. Ja. I have to speak in English. Yes. So, I think it's very interesting because you said, my body, my rights, that was the slogan in the 70s and the 60s. Yeah. Very few people believe it today. You also mentioned at the beginning of your talk about human rights. Yeah. And the first right of all the rights is the right to life. Yeah. I wonder what you think of an organisation so like Amnesty International, who's today actually working on the slogan, my body, my rights, and is using it to promote abortion. Yeah. And when in actual fact its founding principle was the defense of life and the defense to the right of conscience. I have mixed feelings. Jeg har blandede følelser over for Amnesty International. Jeg synes, at de gør rigtig mange gode ting. Og jeg synes også, jeg deler mange af de initiativer, de har for at komme forfulgte til livs. Men lige præcis på det punkt, som du peger på, der har du jo ret, at der er et problem. Det er du ret i. Men det er med lidt blandede følelser, jeg ser på det der. And going on from that to I see, because you not mentioned Peter Singer, and he's one of many new philosophers now. I did mention. Yeah, you mentioned Peter Singer. Yes. He's one of many philosophers now who's also arguing for after-birth abortion. Yes. They're arguing that now, and it's logical. It's perfectly logical. Det er klart. Altså, jeg nævnte Peter Singer, som er en australsk moralfilosof, som jo tænker, altså i forlængelse af gradualismen, altså at værdigheden bliver til skridtvis, og den er egentlig først rigtig til, når man kan skelne mellem fortid og fremtid, og når man er selvbevidst og har rationelle kapaciteter. Først da er man egentlig har man fuld værdighed. Og hvornår har man det? Jamen det er jo lang tid efter fødslen, så det er helt rigtigt. Der er jo så et grundlag for spædbørns drab og ikke bare abort. Ja, så det er klart, der er en forbindelse til aktiv dødshjælp. Det er der klart, ja. Det er
Og han har netop talt for aktiv dødshjælp for børn. Altså det er Peter Singers, det er helt konsekvent ud fra hans tankegang. Og det ser vi også i Holland i øjeblikket, hvor man argumenterer for aktiv dødshjælp til børn, og Belgien har indført det. Så det tankegangen ligger lige for, sådan set. Det gør den. Tak. Når du siger, at man i etisk råd har erkendt, at værdigheden kommer med befrugtning. Det var Folketinget. Det var Folketinget? Ja. Og hvad er det så, der gør, at I kommer til konklusionen, at den frie abort er forkert? Jeg har jo samme problemer, men derfor synes jeg, at det er så spændende, at det står i etisk råds fundas. Jeg tror, at dem, der går ind for fri abort, og også går ind for etisk råds lovgivning, dem er der mange af, de vil sige, jamen det etiske råd skal virke ud fra den forudsætning. Vi vil gerne høre de etiske indvendinger. Så etisk råd skal tage udgangspunkt i, at livet begynder ved befrugtningen. Der skal ikke være nogen del, som ikke er omfattet af den etiske refleksion. Det kan man godt mene. Og altså jeg vil sige, at jeg var også meget glad for, at man i flere år i Danmark havde en aborthandlingsplan. Man indførte jo en aborthandlingsplan i 90'erne, og det var Folketinget enstemmigt, der gjorde det på forslag fra Kristendemokraterne, at der skulle være en aborthandlingsplan, som jo egentlig er en erkendelse af, at abort er et etisk problem. Den blev forlænget i 2003, og så udløb den i 2007, og så var der ikke nogen, der ønskede den forlænget. Det synes jeg er en frygtelig ting i virkeligheden, at vi ikke mere i Danmark har et program. Vi snakker slet ikke om noget, der ligner den færøske situation. Vi snakker om den danske situation. Der har man ikke længere et program, der beror på en anerkendelse af, at abort er et etisk problem. Det havde vi indtil 2007. Og det program havde så til formål at bringe antallet af aborter ned. Det blev indskrevet i sundhedslovens paragraf 100 i år 2000, at man skulle intensivere rådgivningen for abortsøgende og forskellige andre initiativer. Så altså man vil jo sige, at selve anerkendelsen af, at abort er et etisk problem, det er jo en reaktion på bestemmelsen om at etisk råd skal tage sit udgangspunkt i den forudsætning, at livet begynder ved befrugtningen. Man behøver ikke logisk set at have flere konsekvenser af det. Jeg vil gerne se nogle flere, men jeg kan også godt se nogle flere, som jeg selv vil drage, men der skal jeg have brug for flere præmisser jo. Det her med at fjerne de handicappede, det lyder helt uhyggeligt, at man vælger de svageste fra, men er det noget, som man ikke har diskuteret i Folketinget? Er det kun i kommunerne? Det er rigtigt. Tak for det gode spørgsmål, fordi du har helt ret, at den der nye praksis, som blev indført i 2003, den blev indført i amterne. Og Folketinget var ikke rigtig med. Det kom de senere. Og så kommer der en vedtagelse i 2003. Efter at amterne har vedtaget, så vedtager man, at det her skal foregå på sådan en måde, så det ikke bliver til en stigmatisering af de handicappede. Og der står også i den vedtagelse i Folketinget, at man skal arbejde sammen
med handicaporganisationerne, sådan så at det ikke så det her ikke førte den gale vej. Så der var sådan en række begrænsninger, som blev vedtaget i Folketinget. Men det er interessant, at her var det var ikke Folketinget, der tog initiativet. Det var amterne og nu regionerne. Og dagsordenen var jo at få antallet af børn med Down-syndrom bragt ned. Vi havde dengang omkring 80 børn med Down-syndrom født per år. Nu er det bragt ned til nogle 20. Og jeg har hørt nogle af programmets fortalere beskrive det som en stor succes. Men der skal man jo huske, at det er jo på bekostning af rigtig mange aborter. Der er også aborteret nogen, som ikke har haft Down-syndrom på den her bekostning. Teknikken er jo, at hvis risikoen for et handicap er over 0,4%, så foretager man en invasiv test, som fører til nogle spontane aborter, det ved man. Så der har været flere spontane aborter, end der har været aborter på sandsynligvis, må man gå ud fra, som følge af programmet. Den næste formand for Etisk Råd, Ole Hartling, han har jo peget på, at hvad vil man sige, hvis man på gaden i København eller et andet sted i Danmark møder et barn eller et menneske med Down-syndrom? Hvad vil man sige? Jamen, der er sandelig en læge, der ikke har gjort sit arbejde ordentligt her. Eller vil man sige, der er nogle forældre, som ikke har handlet på det råd, de fik? Eller hvad vil man sige? Det er meget, meget tankevækkende. Jeg har nogle venner, som valgte at få et barn med Down-syndrom, og de fortæller, at der var folk omkring dem, der bebrejdede dem, fordi nu ville de jo give anledning til en stor udgift for samfundet. De fortæller også, at de fik et brev fra en bekendt, som skrev, I har fået betroet et barn, som ingen andre vil have. Tillykke med det. Okay. Ja. I was actually, because I've come more and more to the opinion that not only is abortion the killing of unborn and new life, but it's actually corrupting medicine in another way, and that's one way. Yeah. And I was thinking recently there have many stories coming forward of women who have twins and triplets, and doctors are advocating that one or two of those children are aborted, so that you can have a better chance of a healthy child. Yeah. And nobody seems to think of what is, for one thing they're asking a woman to choose between the 2 or 3 children in her womb. Yeah. For another thing, they're actually risking the child they're supposed to defend from keeping. And none of them seem to think, what is this going to do to a woman? To look at a child in her arms and realize she chose to abort 2 of the other children that were in her womb. Yeah, yeah. And this is becoming a standard practice in some countries. Yes. With the other case, the women are being told the child has a bad diagnosis, and they're coming under tremendous pressure to abort their children. Huge pressure, and not just once, but over and over through the pregnancy. Sometimes they have a healthy baby, very often. Sometimes the baby is far less handicapped. Or thirdly, the baby is handicapped. With the joy they receive for the few hours or for the few weeks that they have that child, it's been completely underestimated and disrespected. But that's also quality time. It's really corrupting medicine. Det var rigtig godt, du bringer det op, fordi jeg havde egentlig på mit manuskript også, at jeg skulle have sagt noget om fosterreduktion. For en af de ting, jeg vil rose den danske lovgivning for, det var, at det lykkedes at komme igennem med en rigtig god lovgivning om fosterreduktion. Jeg ved ikke, om alle er klar over, hvad det er, som Marie det er Marie, ikke? Maria nævner her. Fosterreduktion, det var et stort tema
Jeg var lige kommet i rådet, og det er jo en meget, meget interessant forløb i virkeligheden. Vi fik oversendt spørgsmålet om, hvordan skal dansk lov se ud, når det drejer sig om fosterreduktion. Der taler vi altså om en situation, hvor kvinden venter tvillinger eller trillinger eller mere, og hvor de gerne vil nøjes med nogle færre børn. Og der har man en teknik, så man kan, som du siger, ramme et af fostrene i hjertet med en gift, og så visner det foster hen, og så bliver der færre, bliver graviditeten reduceret, som man siger. Det var en af de første sager, som vi fik, da jeg var i rådets, og jeg blev formand for det udvalg, så det var en utrolig spændende diskussion, hvor vi i rådet lavede forslag til, hvordan dansk lov skal være på fosterreduktion. For der var nogen, der sagde, at når vi har fri abort, så er vi også nødt til at have fri fosterreduktion. Altså hvis man venter 3 børn, så skal man have lov til at sige, at vi vil kun have 2. Vi vil gerne have det ene fjernet. Det var der nogen, der sagde, det argument. Eller hvis vi venter 2, vi har ikke plads til 2 børn, vi skal kun have 1, så vil vi gerne have reduceret det til fra 2 til 1. Det var der folk, der sagde. Altså, følger der af, at vi har fri abort, er også, at vi skal have fri fosterreduktion. Og det argumenterede vi for i rådet, det følger ikke. Fordi man kunne godt forestille sig, at der er folk, som går ind for fri abort, som vil sige, at jamen det går vi ind for, fordi kvinden skal have lov til at sige, at hun det ikke går for hende at blive mor lige nu. Det er ikke det, jeg selv mener, men det er der nogen, der vil sige. Det vil begrunde den frie abort med, at man skal kunne vælge moderskabet fra. Men det er jo ikke det, man gør ved fosterreduktion. Der vælger man jo ikke moderskabet fra. Moderskabet fortsætter jo bare med nogle færre fostre. Så den begrundelse vil jo ikke kunne bruges der. Så Folketinget købte det argument, og jeg synes også, at argumentet er rigtigt. Altså det er ikke givet, at fordi man har sagt ja til fri abort, det skulle man ikke have gjort, men fordi man har sagt det, så behøver man ikke også at sige ja til fri fosterreduktion. Så der kom en lov ved rådets 16 medlemmer mod 1. Den ene mente, at man skulle også have fri fosterreduktion, men de 16 endte med at mene, at der skal ikke være fri fosterreduktion, så det er der ikke i Danmark. Så det er altså sådan, at man kan ikke stille krav om fosterreduktion. Der er jo frygtelige tilfælde, hvor fostrene ligger i vejen for hinanden, og hvis ikke man fjerner en af dem, så dør de alle 3. Eller hvad det er. Og så det er en anden situation. Der har man en lægelig indikation. Så der er der mulighed for det. Men det er ikke noget, forældrene frit kan vælge. Så jeg er meget, meget glad for, at det lykkes at få den lov igennem, trods alt. Så der har vi et vigtigt resultat. Vi fik et brev fra en læge, facilitetslæge, som skrev, at han havde haft et tilfælde med nogle forældre, der ventede tvillinger. Det synes de ikke, de kunne rumme deres hjem, så de havde sagt, at hvis ikke vi kan få fosterreduktion, så vil vi have begge aborteret. Så lægen skrev til os i Etisk Råd, det er nu jeres skyld, at de 2 børn er blevet aborteret. Jeg ved jo ikke, om de blev det. Det håber jeg ikke. Og jeg synes heller ikke, at lægen har ret i, at det var vores skyld. Men sådan noget kan man altså komme ud for, og det er jo rigtigt, at man så i Danmark kan vælge at få begge aborteret. Jeg synes alligevel ikke, at der skal være fri fosterreduktion. Og jeg er glad for, at der ikke blev det. Ja. Så vil jeg takke til den som er kommet i dag. Vi er virkelig glad for at det kom så nægt. Og jeg beder dem om at fære i bordet her og takke av tilfælde som vi det her var. Her er også en bok fra Sine Rives som er her som til kontakt at det er utkjøpes, det som ligger i.
på et om heim vi. Og takk for at du kom.